Før krigen var julen i Ukraine en tid fyldt med varme og fællesskab. Familier samledes omkring bordet, delte historier, delte håb og delte øjeblikke, der føltes trygge, velkendte og fulde af lys. Forældre så deres børn le. Bedsteforældre velsignede måltidet. Og skæret fra stearinlys blandede sig med lyden af fejring. En påmindelse om, at fred var noget naturligt, noget dyrebart, noget alle tog for givet. Men i dag er julen i Ukraine kold og grå. Den leves under lyden af sirener, i iskolde hjem, mens familier ikke blot kæmper for at overleve, men for at forsvare deres frihed, deres identitet og deres ret til selv at bestemme deres fremtid, uden at den dikteres af fremmede magter. De kæmper for den simple ret til at fejre i fred, til at leve uden frygt, til selv at vælge deres skæbne, deres vej og deres fremtid. Hvert Ukraine Boost produkt er mere end en gave. Det er et symbol på solidaritet. Fremstillet med omhu, designet i materialer af høj kvalitet og produceret efter bestilling, så intet går til spilde, og hver ordre tager hensyn til miljøet. Når du vælger Ukraine Boost, vælger du holdbare kvalitetsprodukter, gaver med mening, formål og håb. Og med hver eneste bestilling støtter du Ukraines kamp for frihed, hjælper familier med at genopbygge og minder et helt land om, at verden stadig står sammen med dem. Det er den jul, de husker. Den jul, de fortjener igen. Så i denne jul, giv noget smukt. Giv noget, der betyder noget.